Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave make-up, så er vi jo på et look, jeg godt kan lide. Et sødt look, synes jeg selv. Så lad os egentlig bare gå i gang. Det første jeg gør, det er at tage min concealer fra Elle. Jeg kan ikke lige se, hvad der står. Farven 401, eller 4001. Det putter jeg bare lige rundt. Jeg så tager bare min børste fra Elle Professional Blending Eye Blush. Den tager bare sådan noget. Jeg glemte lige at vise, hvordan den ser ud. Den er meget mørk. Den er faktisk alt for mørk til mig. Jeg kan for mørk. Jeg er det bare igen fra Elle. I farven 31.125, tror jeg. Og så er det GD lidt. Så bare lidt på mine fingre og her. Den er. Efter det, så tager jeg bare nær det fra den her kasse. I'm sorry, jeg ved ikke, hvor den er fra. Jeg fik den i julegaven for lidt fra. Og hvis jeg synes til mig, at det ligner, at der er alt for meget rundt om, så tager jeg bare concealeren igen. Concealeren fra Elle. Ej, den har jeg farven. Det er en lipstick. Der står ikke lige farven. Den her er fra Elle Black, helt sort. Den er simpelthen fra A. Men før der stod et eller andet sted Elle og Emilian. Det er bare noget.
Det er jo, synes jeg selv, der er lidt svært, derfor skal jeg på spejle, fordi jeg skal helt have noget. Det er lidt svært. Så, jeg husker, jeg lavede det engang, og så var jeg helt heroppe. Ja. Jeg ved ikke alt for pænt, så jeg var på spejle. Hvis der er nogen fra Egypten, men jeg synes bare, at i Egypten, der er det sådan meget sådan streget, og det synes jeg, der ser helt sødt ud. Og jeg siger undskyld, fordi det kan godt lide lidt, at jeg er fra Egypten, men no hate, no hate. Jeg hater ikke på sådan, ja, folk jeg ikke kender. Teknik. Ja, det kalder vi den. Så får jeg lige en lyserød her. Og jeg skal huske at sige, at jeg går ikke med makeup til hverdag. Den har jeg glemt at sige. Theo Bornsen fra Viveas Ja. Spejlen. Hvor er verden det fra? Den er fået gratis.
en ny i går. Og jeg er sygt på længe. Alt for meget. Det er fordi, at jeg kan tage over i den lyse side. Fordi den ikke knækkede, at jeg er rødlig. Glemte jeg hvad sådan her. Og ja, det er lukket. Det synes det er virkelig sødt, og ja, det er meget sådan. Det er sådan noget. Det er meget lysere her, i forhold til her, måske man sige. Og I'm not sidst. Okay. Så fandt op til Egypter og til, ja, jeg kan sige det. Folk fra andre lande. Mutti. Fandt op til jer. Folk fra andre lande. Og tak for Danmark, så folk fra her. Mennesker. Fandt op til jer. Så det var for den her video. Håber vi ses i næste. Hej.